vi komme i sommerhus. Det er meget. Og ordet, når det går. Det bliver fandme godt, det her, det gør. Det bliver skide godt. Så har vi lige PlayStation og TV, hvis det begynder at regne eller et eller andet. Bare lodder den. Første aftensmad. Ja. My face above the water. My feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. I'm slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the wave. Vi er nu fanget ude i vildmarken. I den store vildmark, du skal have solbrille på. Meget vigtigt, den store vildmark. Siger du rigtigt, den store vildmark, mand? Yes. Vi skal ind i den store vildmark. Og er vigtigt til den store vildmark, der har du masser af cykler over de her. Du skal altid kigge tilbage for at finde vej tilbage. Ja, kig tilbage for to mange cykler. Nu tror jeg, vi prøver... Ej, der er et telt. Lad os prøve at se. Nu går vi ind i en civiliseret verden. Kom, at vi finder noget spændende. Se der, det er meget sjældent filterdyr. De er meget spændende herinde. Vi går ind. Hej, vi filmer. Hej, vi filmer. Du er med dyrene. Ja. Det er herinde, de her elsker over at lave babyer. Ja. Ja, meget spændende. Okay. Så vi får vej til slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the. I can make it easy.